Det var meningen. Verdens bedste fodspiller. Cheers, Kai. Er nu her bagefter. Sørensen. Ui. Okay. Nu tager de verdens bedste skud. Yderside. Det var ikke engang yderside. Verdens bedste jonglør. Jonglør. Julia. Hov. Ui. Okay, nu tager jeg verdens bedste skud. Nej! Jeg fik det ikke. Okay. Ved du hvad vi svarer til det? Nej. Okay, er klar? Verdens bedste skud. Sig med snørbånd. Sådan. Jip. Ui, så er vi tæt på det, var. Har set den snapperne er gået op. Skal jeg lige binde foran jer alle sammen? Hiv. Og så. Hiv. Så. Forresten, hiv det er en kønssygdom, som I ikke ønsker. Hiv er en kønssygdom, I ikke ønsker. Det kan udvikle sig til AIDS, og det er uhelbredeligt. Ikke fedt. Så. Binder han lige dobbeltknude. Sådan. Whoop. Boing, boing. Okay, nu står jeg herfra. Og jeg er til venstre ben. Det er meget svært. Nej! Det er lidt grin. Nej! Jeg griner ikke, jeg skreg. Okay, verdens bedste jonglør. Lydeffekten er god. Det gjorde det væk. Det var slet ikke meningen. Okay. Fuldstændig stille. Den er begyndt. Tak for den gang.